Hej Ole. Hej Nicolaj. Vi skal tale lidt om stående jagthunden, ja. Og lidt om din erfaring med stående jagthunden. Ja. Hvad er din baggrund for det? Ja, min baggrund er, at jeg har altid haft stående hunde, både i mit barndomshjem, og jeg har aldrig, eller jo, vi har haft en enkelt labrador, men ellers har vi altid haft stående hunde. Ja. Og det har jeg også altid haft, mens jeg har udøvet jagt og alt det der. Så det er min baggrund for det, at jeg holder meget af de racer. Og jeg har haft de tre sætterracer. Jeg har haft både irsætter, og jeg har haft engsætter, og nu har jeg gordensætter. Ja. Så det er sådan lidt min baggrund for det der. Jeg har gået på jagt, siden jeg var 16 år gammel, og har haft min egne stående hunde, siden jeg var 18-19 år gammel. Okay. Ja. Og i dag har du så en gordensætter? Og i dag har jeg gordensætter, ja. Og det er ham, vi har her? Det er ham, vi har der. Og hvorfor har du valgt, kan man sige, en stående jagthund? Det er fordi, jeg kan godt lide den jagtform, man kan udøve med den stående jagthund. Jeg er ikke personligt så meget til det der med at stå på jagt. Nej. Jeg vil hellere gå på jagt. Ja. Jeg kan godt lide at bevæge mig, når jeg går på jagt. Ja. Der må godt ske noget, der må godt være lidt action. Ja. Ikke det der med bare at stille sig op og skyde for sagen. Det er også godt nok. Det er fint nok. Der er ingen problemer med det, men det er jeg bare ikke til. Nej. Så jeg har valgt den stående hund, fordi jeg synes, der er lidt mere fart på, og så er det jo meget, meget yndefuldt at se på, når en stående hund, den går ud over de åbne vider. Når den arbejder. Ja, helt sikkert. Men du har så valgt en, der hører til de engelske racer. Ja. Og det er jo forskellen på de engelske og de kontinentale racer. Farten. Ja. Vil jeg sige. Farten, det er det primære. Det, så de engelske er hurtigere. Ja, det er de meget hurtigere. Er de begrænset i nogle andre jagtformer? Man kan sige, at de kontinentale hunde er jo nok mere all-round hunde. Okay. De engelske hunde er mere specialiseret inden for fuglearbejdet, altså inden for det at finde vildtet, stå for vildtet og rejse det, altså førskudsarbejdet. Hvorimod de kontinentale, de kan også det der med førskudsarbejdet, men er også gode til efterskudsarbejdet. Ikke men på den måde, at de engelske hunde ikke kan finde ud af det med at abortere, for det er de super gode til. Ja. Det er de rigtig, rigtig gode til. Ingen fejl på det. Men de er bare specialister i det der med førskudsarbejde. Så du vil sagtens kunne bruge en stående jagthund også til at have med på selskabsjagterne og ingen problemer. Ingen problemer. Okay. Det kan du sagtens. Ja. Det bliver brugt rundt omkring, at de stående engelske hunde bliver brugt som abortører, ja, på flere godser rundt omkring. Det kan man sige. Så man kan sige, de egner sig egentlig til alle de jagtformer, vi også driver og udøver i Danmark? Det synes jeg bestemt. Altså jeg har brugt mine hunde til ganske almindelig agerhønsejagt, fasanjagt, rypejagt i Norge, skovfuglejagt i Norge, og de fungerer 100%. Okay. Ingen problemer. Der har slet ikke været nogen begrænsninger? Der har ingen problemer, nej. Og begrænsningerne, de ligger i det, som du kan lære din hund. Ja. Det er dig, der sætter begrænsningen for, hvad din hund den kan lære. Ja. For jeg mener helt bestemt, at din hund den bliver god til det, som du lærer den. Okay. Og hvad med dressur af en stående jagthund? Er der meget arbejde i at have sådan en? Men det synes jeg jo ikke. Nej. Fordi nu har jeg jo prøvet det rigtig mange gange, så jeg ved jo, hvad der skal til, og hvordan du skal starte op. Men for en nybegynder, Er der selvfølgelig lidt mere arbejde i, at du skal jo have en masse kontakt med en stående hund. Du kan ikke bare slippe en stående hund og så bare tro, at den bare holder en kontakt til dig. Nej. Helt naturligt. Det gør den ikke. Altså du bliver nødt til at arbejde lidt på, at den beholder kontakten, for så får du en voldsomt stor gående hund, som ikke i gåseøjne er til at styre. Så bliver den simpelthen for selvstændig. Og det betyder så, at hvis du er ude på marker med den, at den måske i virkeligheden kommer til at løbe langt væk, uden at have kontakten med dig. Lige nøjagtigt, ja. Og dermed ikke rigtig til at styre, ikke? Lige nøjagtigt. Okay. Du kan jo ikke rigtig styre en situation, som er de der 400-500 meter væk fra dig. Nej. Den kan du ikke rigtig styre. Hvordan er sådan en typisk dag med sådan en stående jagthund på jagten? Altså lidt omkring sødet og standen og rejsning af vildtet og... Altså du tænker på, er det en ærhønsjagt, du tænker på? Ja, ja. Jamen altså, en typisk dag er jo, at du kommer, lad os sige, vi er en 4-6 mand med hver vores hund, og vi slipper to hunde ad gang, og så søger vi markerne af rigtig godt og grundigt, stille og roligt, søger de steder, hvor vi muligvis ved, hvor fuglen sidder, ja. og når hunden så opnår stand, så kan den anden hund, som er i sø, samtidig med enten sekundere, eller også bliver den koblet, og så går to, altså du ejer, eller føreren af hunden går op og rejser hunden, og så står der to skytter på hver sin side, som så prøver at fælde de fugle, som nu kommer op. Og den anden hund, sagde du så, var sekundering? Enten sekundering, det vil sige, at den søger op bag den anden hund, og respekterer ligesom den stand.
ved at den bare bliver stående, ligesom den faktisk tager stand på hunden. Så den ikke ødelægger standen? Lige nøjagtigt. Den respekterer standen, og den respekterer, at den anden hund har fuglene. Ja. Og den ikke går op og rejser fuglene foran den anden hund og ødelægger situationen på den måde. Ja. Og alternativet er, at man kobler den, som vil sige, at man simpelthen putter snoren på den. Lige nøjagtigt. Hvis ikke man lige har en hund, som måske er helt skarp i det der med standen, så er det måske bedre bare at fløjte den ind og sige, nu bliver du lige her, kammerat, indtil vi får ordnet det. Så tager man én situation ad gangen. Ja. Nu har man én hund, der har stand, man får skytterne på plads, den får kommandoen til at rejse fuglen, der bliver skudt, den bliver forhåbentlig ramt, og hunden aborterer, og så har vi så hele den situation, som er til UG. Fuldstændig. Hvis det kan lade sig gøre, så har man haft en rigtig god dag. Hvilket sådan terræn anvender sig så bedst til sådan en stående jagthund? Ja, det er jo helt klart det åbne land. Noget som det åbne marker. Ja, altså store roemarker, store rapsmarker, altså hvor hunden virkelig kan få lov at vise sit søge og bruge det den kan. Ja. Altså det den er sat i verden til simpelthen. Det den er avlet til. Det er det store brede søg på de store åbne vidder. Ja. Ja. Så er der så nogen forskel på, hvis man vil have en stående jagthund om i dit optik, om man bor i en lejlighed, eller om man bor i en villahave, eller der går nogen rygter om det her med, at man skal næsten bo på en gård og have 7 tønder land for at have en stående jagthund. Ja, det synes jeg er meget forkert, for det behøves man absolut ikke. Nej. Det behøves man slet ikke at have. Så altså, du kan sagtens have en stående jagthund i en lejlighed. Ja. Det er ingen problem. Fordi du har jo kontakten til den hele tiden, og når du skal ned og lufte den, så har du også kontakten til den. Ja. Du lukker den jo ikke bare ud i en have, hvor den bare får lov at fise rundt for sig selv. Nej. Og gøre, hvad den har lyst til. Men altså, det er ikke bedre at have den i en lejlighed, men det er fuldt ud lige så godt, som du har den i et parcelhus med en have til, eller en gård med 7 tønder land. Det er fuldstændig det samme. Ja, så det... Altså, i selve... dressurmæssigt og kontaktmæssigt og alt det der, det bliver jo nøjagtigt det samme. Ja. Så det er der ingen forskel på. Okay. Nej. Så man kan egentlig have den uanset hvor man bor henne. Det er så selvfølgelig op til den enkelte, hvor meget man lægger i det. Der skal selvfølgelig lægges et lidt større stykke arbejde, fordi du kan ikke bare lige gå op og åbne terrassedøren og sige, nej, så er du ud. Nej. Ud at tisse, og så når den krasser på igen, så kan du komme ind igen. Ja. Det kan du ikke, når du bor i en lejlighed. Der skal du have tøj på, sko på, ned og ud og finde et sted, hvor den kan gøre det, den skal gøre, og så tilbage igen. Der er lidt større arbejde i det, men ingen problem. Det kan sagtens lade sig gøre. Hvor lang tid tager det så at træne en stående hund til jagt? Altså, jeg bruger som regel 2 år. Altså, det første år, der tager vi det sådan lidt gelente. Stille og roligt, og ikke noget pres eller noget som helst. Og der lærer den ganske almindelig lydighedstræning. Altså, fløjten, stop og sit og kom. Og det er de tre, hvad skal man sige, grundelementer, du faktisk skal bruge i din hundetræning. Det er stopfløjen. Den er saliggørende. Den skal du simpelthen lære din hund 100%. Det er meget, meget vigtigt, at du bruger den. Eller at hunden den kan den. Og den gør det med det samme. Fordi kan den stopfløjten, så kan du stoppe den i enhver situation. Den kan aldrig nå at lave en ulykke. Den kan aldrig nå at lave noget dårligt for sig selv. Nej. Fordi hvis du kan stoppe den, så kan du altid stoppe den for efter at løbe efter hare. Og du kan stoppe den og løbe efter rovvildt, og du kan stoppe den i at pralle fuglen, som det hedder, hvis den løber efter fuglen, og fuglen er lettet, så kan du stoppe den der. Plus, hvis du stopper den, så søger den vel også kontakten til dig, lige nok, og så kan du give den en anden kommando. Ja, lige nøjagtigt. Så kan du altid fløjte den hjem og sige, nu skal vi den her vej, eller vi skal gøre noget andet. Ja. Vi skal absolut ikke fortsætte med det, du har gang i. Men det ligger så det første år. Har du hunden med på jagt det første år? Nej. Aldrig. Jeg har aldrig min hund med før. Det kan godt være, at de lige er med i koblet i snor, kan de godt få lov at gå med i en enkelt sot. Ja. Så lægger jeg dem op i bilen igen. Ja. Sådan, så de lige kommer ud og snuse lidt til, hvad er det, der foregår. Og lige høre et par skud og sådan nogle ting. Altså, jeg tager dem aldrig med på store jagter. Det er altid sådan noget småt noget, stille og roligt, hvor der er en 3-4 mand. Og så man går og skyder et par skud, stille og roligt, og så lægger man den i bilen igen. Og hvad så med det næste år? Der går vi mere ind sådan rent på jagten, fordi efter det første år, der burde lydigheden jo sidde 100%. Ja. Det skal den helst gerne gøre. Og når man så efter det første år begynder, så begynder man mere på det jagtlige dressur. Det vil sige, det er sødet, der bliver... Altså sødet, altså, det skal jo ligge 100% vinkelret på vinden på marken. Så, og den skal altid vende op i vinden. Og standen, den skal jo også indøves. Selvfølgelig kan hunden selv. Den kan selv, hvad hedder det, standen. Det skal den jo kunne, når det er en stående hund. Det ligger jo i den. Men den skal mange gange lige have en lille smule hjælp til lige at finde ud af, at vi skal blive stående, og vi skal ikke rejse før far han beder om det, og sådan nogle ting. Okay. Det er meget vigtigt. Og så er den egentlig færdig efter de 2 år? Ja, det burde den være. Ja. Det burde den være. Nogen skal selvfølgelig have lidt længere tid. Og der er også hunden, som... Altså,
hanhunden for eksempel, ja også tæver, for den sags skyld, der er hunde, som skal have måske et halvt til et helt år mere, før de vågner, sådan rigtigt jagtmæssigt. Ja. Det ser man nogle gange, men i gennemsnit omkring et par år. Og når den tid så er gået, og hunden har en, lad os sige, en 2-3 år, holder du så op med at træne? Nej, holder aldrig op med at træne. Nej, okay. Nej, det fortsætter hele livet. Ja. Det gør det. Og det, så, det skal både være derhjemme, og det er på jagt? Og... Jamen, det er jo løbende igennem en hel dag. Fordi altså, ligesom du snakker til dine børn, du opdrager på dine børn i alt, mens de bor hjemme hos dig, det gør du også med hunden. Det, altså, selvom, altså, du beder den om at sætte sig ned, når den skal spise. Ja. Du beder den om at komme, når du kalder. Ja. Du siger nej til den, hvis den gør noget forkert. Ja. Det, alt det der, det er sådan en, det er jo en træning. Ja. Uden at hunden egentlig ved, at det er en træning. Ja. Men det fungerer. Så den er jo løbende hele tiden. Det stopper du aldrig med. Nej. Nej. Hvor meget tid vil du tro, du så bruger sådan om dagen på at træne sådan en? Både måske mere, du bruger nok mere tid de første 1-2 år, ja, end du gør efterfølgende. Men hvad tror du sådan, der ligger i det, hvis folk skal anskaffe sig en stående hund, og du skulle sige til dem, jamen du skal være opmærksom på, at du skal bruge cirka så meget tid dagligt, så folk kan, du ved, ligesom... Det første år, tænker du? Ja, både det første år og det næste år, så måske, så er man jo selvfølgelig inde i rytmen, når man er kommet der, men måske lige det første periode af hundens liv. Det er svært at sætte tid på efter, hvad skal man sige, hunden er færdiguddannet, så er det svært at sætte tid på, hvor meget tid du skal bruge på det. Ja. Fordi der er det jo mere marktræningen og fugletræningen, du går op i. Og, ja. men jeg vil sige, de to første år, der skal du da i hvert fald minimum bruge 2 gange en halv time om dagen. Altså det første år i hvert fald, der skal det være mange repetitioner, men med kort tid. Altså der skal ikke bruges ret lang tid på det, men du skal bare have mange repetitioner. Så nu flere gange du kan gøre det med dæk og sit og komme, lave de der øvelser med den. Og måske en lille bit smule apporteringsøvelser, det sker der absolut ingenting i at starte op. Også selvom den er helt ung, det sker der ingenting ved. Fordi nu sjovere en hund synes, at tingene er, nu nemmere har den ved at gøre det. Ja. Og nu bedre sætter det sig fast op i hovedet på den. Ja. Så noget, der ligner i størrelsesorden af minimum en time om dagen? Omkring en time, ja. Og det tror jeg, det er stort set, om du tager en stående hund, eller om du tager en kontinental hund, eller om du tager en labrador, eller du tager en field dress mand, så er det cirka den tid, du bruger. Nogle bruger selvfølgelig meget mere tid, og nogle bruger væsentligt kortere tid. Ja. Men de får også resultatet derefter. Agerhønsjagt. Ja. Hvad er det for dig? Det er alfa omega. Det er, når sådan en dag, når det fungerer, så er det det bedste. Ja. Det synes jeg. Er det fordi, at der ligger nogle fugle på paraden, eller er det fordi, man ser hunden arbejde? Eller? Altså, når jeg siger, når det hele det fungerer, så er det hunden, der fungerer. Det kører med den. Sødet er i orden. Fuglearbejdet er i orden. Der er selvfølgelig nogle fugle. Vi kan få lidt på tasken. Vi kan få lidt med hjem til gryden. Det er jo det, som vi er der for. Ja. Der behøves absolut ikke at ligge hverken 20 eller 25 agerhøns på en parade, når man er færdig med en agerhønsejagt. Der kan godt ligge bare en 2-3 stykker, 4 måske. Ja. Det er rigeligt, så har man stadigvæk haft en god dag. Så altså, det er alfa og omega, det er, at det hele spiller. Vejret er i orden. Du kan rende rundt i skjorteærmer, og du kan gå og hygge dig med dine 3-4 kammerater. Er du så på jagt for agerhønsens skyld, eller er du på jagt for hundens skyld? Ja, jeg er jo nok desværre, men jeg er på jagt for hundens skyld. Ja. Det er der ingen tvivl om. Jeg vil jo gerne se, at det arbejde, som jeg har lagt i hunden i 2 år, som vi snakker om før, brugt rigtig lang tid på, at det bærer frugt. Ja. Det vil jeg jo gerne. Så det er situationerne med hunden, at se hunden arbejde, og rejse den, og en skytte, der også skyder. Det er også helt fint, men det er ikke ligesom det, der er afgørende for dig. Nej, det er det ikke. Det, der er afgørende for mig, det er, at hunden bliver ramt helst. Ja. Fordi det er jo lidt hundens godbid, kan man sige, når den er på jagt. Ja. Det er jo at få lov at hente det her stykke vildt til far. Ja. Det er lidt ligesom, det er ligesom dansk klimaks at sige, åh, det her det er godt. Og så er far glad. Hvad gør du for fuglevildtet her på terrænet? Jamen her på terrænet, der gør vi det, at som du ser her, vi planter en masse majs. Og laver en masse tiltag via barjordstriber og balejord og sådan nogle ting, hvor fuglene kan hygge sig og have det godt. Og lave redemuligheder og sådan nogle ting. Her har vi her på stedet har vi plantet i år cirka 1 hektar majs. Ja. Og det bliver suppleret med en masse fodertønder, som vi har stående stort set over hele arealet. Ja. Fordi at jeg optimerer den levende bestand, som er her, frem for at sætte ud. Fordi udsætning er ikke nødvendig her på området. Nej, så du sætter hverken agerhøns eller fasaner ud? Nej, det gør jeg ikke.
Det er ikke nødvendigt, fordi der er rigeligt af vilde fugle. Og jeg synes, det er bedre med de vilde fugle, fordi de opfører sig altså anderledes end udsatte fugle. Ja. Så det er mere spændende jagt, fordi de gør, som vilde fugle skal. Ja. De trykker der, hvor de skal trykke, og de flygter der, hvor de skal flygte. Så det er meget bedre. Her har vi blandt andet en af vores foder. Ja. Det er den første i rækken hernede af. Ja, for jeg kunne se, da vi kiggede op fra, at du rent faktisk har dem stående. Ja, det har jeg. Og de står faktisk rimelig tæt. De står med omkring 50-75 meters afstand. Og det gør de hele vejen ned igennem det her 500 meter lange hegn, jeg har her. Hvad er årsagen til, at du har... Jamen, det er simpelthen, at vildtet har så meget fodertilgang i nedgangstider, kan man sige. Altså der, hvor det er om vinteren, hvor det er hårdt for vildtet, ja. Der skal de have så meget tilgang til foder som overhovedet muligt, som gør dem stærke, og som gør dem fede. Nu federe en fugl er, nu flere kyllinger får de simpelthen. Altså nu mere fødetilgang de har, nu flere kyllinger får de. Så du fodrer året rundt? Ja, jeg fodrer året rundt. Hvad fodrer du med? Jeg fodrer med hvede. Ja. I de her tønder, som jeg har her. Og en gang imellem, hvis jeg kan få fat i det, så iblander jeg raps. Ja. Er der andet end en majs i planter? Vi har en del honningurt stående på området. Ikke lige på det område her, men på et andet område, vi har her over bagved. Ja. Har vi en del honningurt, som også er rigtig, rigtig god føde for, eller ikke føde, for det er jo ikke, de spiser jo ikke honningurten, men honningurten gør det, at den tiltrækker en masse insekter, okay. Som kyllingerne lever af i de første 14 dage, 3 uger. Ja. Det er meget, meget vigtigt, at kyllingerne har fødetilgangen via, insekterne. Fordi hvis ikke de har det, så går de simpelthen til. Fordi de lever kun af insekter. De kan jo ikke gå hen og patte på deres mor, som en hundevalp kan, eller noget som helst. De skal ud og finde det selv. Og der er det altså virkelig vigtigt, at de har den fødetilgang via insekterne. Så honningurten er som så ikke for, kan man sige, at give direkte føde til vildtet? Nej, det er det ikke. For at få insekterne til at komme, som vildtet så kan leve af, eller kyllingerne kan leve af? Fuldstændig korrekt. Hvad med barjordstriberne? Hvorfor er det godt for fuglevildtet? Barjordstriberne er gode, fordi at der kan fuglene de kan ligge og bale, som det hedder. De kan komme ud og solbade. De kan komme ud og få varme igen, hvis det har været regnvejr for eksempel. Så kan kyllingerne gå ud på de bare striber. For eksempel hvis du har som her, for eksempel hvis du har kyllingerne, og de kommer derindefra, der er jo vådt derinde, hvis det har regnet. De kommer herud, og hvis så de kommer ud i noget vådt græs, så tørrer de aldrig. Nej. Men kommer de ud på jord, hvor de kan simpelthen sætte sig i solen, og de kan sidde og sol, så vil de helt naturligt, så bliver de tørre, og så er de friske igen i løbet af et kort øjeblik. Og så vil de have en langt større del af kyllingerne vil overleve. Ja, helt sikkert. Ja. Det vil de. Kunne man plante andet end en majs og honningurt i forhold til agerhøns og fasaner? Ja, det kan du sagtens. Der er en masse gode hønseblandinger. Og der kan du både få forårsblandinger, du kan få vinterblandinger, du kan få efterårsblandinger. Alt efter hvilken årstid du har lyst til at bruge, ja. Hvad skal man sige, lave føde til dine fugle på. Der er jo nogen, som ynder at gøre det kun i jagtsæson, hvor de kun fodrer i jagtsæson. Men her på stedet, der gør jeg det, at der fodrer jeg simpelthen hele året. Ja. Så der prøver jeg umiddelbart at få så mange fødeemner til dem, så mange forskellige fødeemner til dem som muligt. Og mange naturlige også. Ja, helst så naturlige som muligt. Ja. Hvordan er det så at få landmanden til at lave barjordstriber og få ham til at så majs, så har du haft... Her på stedet er det rigtig, rigtig nemt. Ja. Fordi bunden, som har det jord her, han har været helt åben for stort set alle de tiltag, som jeg har spurgt om jeg måtte få lov at lave. Og har ikke på noget tidspunkt sagt nej til os. Nej, det er han ikke. Nej. Det er han ikke. Så alt hans jord bliver udlejet til jer. Så laver her på fuglevildtet. Ja. Det er så ikke kun en, man kan sige, du laver lige her op til sæsonen. Det er Nej. En, der kører året rundt. Den er året rundt, ja. Og fodringen foregår året rundt også. Ja. Ja. For simpelthen at få den naturlige bestand. Lige nok det. Har du overvejet at sætte fugle ud? Nej, det har jeg ikke, fordi det er ikke. Jeg føler ikke, det er nødvendigt. Her på terrænet har jeg et sted imellem. Det er et slag på tasken. Et sted imellem 100 og 150 vilde agerhøns. Ja. Her på terrænet. Så der føler jeg absolut ikke, der er behov for at sætte ud. Nej. Og hvad med fasaner?
Fasaner er det heller ikke noget problem. Nej. Vi har så store skove rundt omkring os, hvor der bliver sat masser af fasaner ud. Og vi skyder en brøkdel af dem. Ja. Men vi skyder, så vi kan få det, som vi gerne vil have til gryden. Nej. Både det, og så kan man sige, du har jo også et helt fantastisk terræn til netop den stående jagt. Ja, og det er jo primært derfor, at jeg har jagten her. Ja. Det er jo træningen af min hund. Og derfor er det vigtigt, at der er en god vild bestand. Ja, helt sikkert, ja. Og du har en så forskellig artet biotop som muligt. Ja. Fordi agerhønsene elsker jo at være i et blandet landskab, kan man sige. Altså, hvor du har noget græs, du har noget korn, du har nogle roer, du har noget majs. Du har forskellige ting, som de kan være i, som giver nogle forskellige fødeemner. Ja. Og det gør, at agerhønsebestanden bliver stærk i området, fordi de kan lide at være her. Ja. Ja. Og så forsvinder de ikke herfra. Fødeemnerne er her. Og der er godt at være. Og så selvfølgelig ro og fred. Ja. Så meget som overhovedet muligt. Når det er, at de skal til at have kyllinger, og de har fået kyllingerne, ja, så skal der helst være så meget ro som overhovedet muligt. Stående hund? Jamen det er fordi, at en stående hund, det er det ypperligste for mig inden for jagt. Det er det. Altså den måde, som den søger vildtet på, finder vildtet på, tager stand for vildtet. Og altså hele dens arbejdsmetode, eller hvad skal man sige, den måde, den arbejder på, det er ikke noget som en hund, der er stand. Nej, det synes jeg ikke. Det er... Det slår de stødene altså, ikke? Nej, det kan de altså ikke. Der er et eller andet spændingsmoment, der er noget adrenalin, der bliver bygget op, når du får en stand på en hund, og du går op bagved den. Og det er flot at se. Ja. Ja, helt sikkert. Og den er spændt helt ud. Ja. Altså det der spændingsmoment, du bygger op, når du går op bag ved hunden og skal til at rejse. Ja. Og når fuglene de rejser, det hele det bruser af ærhønsevinger, og det hele det bare spiller. Det er fantastisk. Det er det. Det er vigtigt, at hunden ligesom med sine attityder viser dig, at du er den bedste i verden. Ja. Alle de træningsting, alle de ting, du gør med hunden, og det er stort set uanset race, så skal du i løbet af den tid, du arbejder med den, og det kan være ganske få måneder, så skal du kunne se på hunden, at jeg synes, du er den bedste i verden.